Ja. Lyft upp bilen, lyft upp bilen, bilen med här! Nej! Oj! Kom, det er dig, Buk. Ja, super. Det er Buk fast. Det er bank. Prøv det. Bank, bank. Kom, der er en tilbud her. Kom, Buk, afslutte bakker. Ej. Der er røg, Victor! Ja, der er røg! Der er røg! Der er røg! Der er røg!
von Wyder. Morgenplan. Kampf von Spielen. Den Mess. Den Fußball hier mit der Helden. Ja, det er det. Så har jeg tid. Ja. Kom så.